Så jeg vil blot give ordet til et af vores 4 europaparlamentarikere, Morten Messerschmidt. Værsgo. Tak for det. Tak til dirigenterne, og tak for velkomsten. Så i år her, udover det er Dansk Folkepartis 20-års fødselsdag, så er det 10 år siden, at jeg blev valgt til Folketinget. Hvor jeg jo sad sammen med andre gode kollegaer, der kan fejre et tilsvarende jubilæum i år her, sad knap 5 år, indtil, eller det var måske 4 år, indtil telefonen en dag ringede, og jeg kunne se der på skærmen, at det var Pia. Og det kan enten være rigtig godt, eller rigtig skidt, men det er sjældent det midt imellem, og er lidt sådan ligegyldigt. Og Pia vil gerne tale med mig om, hvem der skulle stille op til Europaparlamentet efter Kammer, som jeg havde siddet der på det tidspunkt i knap 10 år. Og det var jeg egentlig ikke så begejstret for, fordi jeg tænkte, jeg var meget glad for at være siddet i Folketinget, og havde jo fået gode kollegaer, og synes også, det kørte meget godt det hele. Og så, men nu er Pia her vist ikke lige her foran mig længere, men det er sådan til dem, der ikke ved det, at når Pia har fået en god idé, så selvom man ikke selv synes, det er en god idé, så er det en god idé. Og så er det jo simpelthen bare, fordi man ikke rigtig forstår, hvor god ideen er, før man så forstår det. Og sådan var det også med mig og valget til Europaparlamentet tilbage i 2009. Og siden har jeg jo så fået gave fæller med til Bruxelles, Anders, Rikke og Jørgen. Og det er en helt anden tilværelse i dag. Men grund til, at jeg nævner det, det er fordi, hvis der er noget, jeg har lært igennem de 10 år som jeres og som danskernes repræsentant, så er det, at man aldrig nogensinde skal holde op med at kæmpe. At hver eneste dag er en kamp, og når man så føler, at nu har man vundet den kamp, så er der en ny. Og jeg tror, at foran os, der står en af de allervæsentligste kampe, som vi nogensinde kommer til at udkæmpe. På niveau med den, som vi udkæmpede i år 2000 til forsvar for kronen. Den 3. december er ikke bare et spørgsmål om ændringer af vores retsforbehold. Det er ikke bare et spørgsmål om tilvalg eller fravalg, eller et spørgsmål om Europol. Det er grundlæggende et spørgsmål om, hvilken retning Danmarks EU-politik skal have fremadrettet. Det er fuldstændig afgørende, det er definerende, og det vil være skelsættende, at det er os, og ikke Lars Løkke Rasmussen og kompagni, som sætter linjen for dansk EU-politik. Vi havde i valgkampen en oplevelse af en Lars Løkke Rasmussen, som egentlig med en vilje til at lytte til befolkningen. For at blive statsminister ville han gerne skrive fine erklæringer under, at man skulle følge Storbritannien. Han ville også gerne love i Folketingssalen, at man ikke skulle udbetale børnepenge til østarbejdere fra dag 1. Men det kniber noget efterfølgende med at leve op til de fine løfter. Og derfor har vi muligheden nu, den 3. december, for en gang for alle, dels at sætte statsministeren på plads, for det trænger han til. Men også at sige, nu er det altså os, nu er det danskerne, der sætter retningen for dansk EU-politik. Det er ikke de herrer og damer i det radikale Venstre, SF, det såkaldte konservative Folkeparti, Venstre og Socialdemokraterne, som hidtil har svunget taktstokken. Nej, nu tager vi magten tilbage til folket. Det er det, det handler om den 3. december. I ved, og det har også været sagt flere gange, at der er jo lavet den her aftale, som kaldes en tilvalgsordning, men som grundlæggende overfører al suverænitet fra Danmark, fra grundloven, fra os, befolkningen, fra vælgerne, til EU. Og så er det jo rigtigt, at der er lavet en politisk aftale mellem de der 5 EU-begejstrede partier om, at det så er dem, der skal sidde og vælge til og fra, hvilke retsakter, direktiver, der skal gælde i Danmark. Det er også rigtigt, at de har lovet højt og helligt, at vi ikke skal være med i den fælles udlændingepolitik. Lige indtil kansler Merkel selvfølgelig ringer, og tonen får en anden lyd.
De vil frem til den 3. december af al kraft for det her til kun at handle om én ting, nemlig Europol. Og derfor synes jeg, det er vigtigt her for årsmødet at give en fuldstændig klar melding, at vi er garanten for, at Danmark også efter et nej den 3. december forbliver i Europol. Den her valgkamp skal slet ikke handle om Europol. Når de andre partier har valgt at sige, at der er 22 retsakter, som de på forhånd vil tilvælge ud af de 40, der gælder, ja, så er det slet ikke relevant bare at tale om den ene af dem, som er Europol. Det kan vi godt blive enige om. Vi er allerede medlemmer af Europol. I dag, selvfølgelig skal vi fastholde det medlemskab. Det kan vi så gøre, ligesom Norge, eller Schweiz, eller Liechtenstein har gjort det ved en parallelaftale, eller vi kan, for at rode bod på den misære, som EU-partierne har skabt ved at stemme ja til Lissabon-traktaten, for det er faktisk det, der har bragt hele vores medlemskab af Europol i fare, så kan vi vælge at overdrage den begrænsede mængde suverænitet, den afgrænsede mængde magt, som det kræver for at kunne opretholde status quo. Selvfølgelig skal vi gøre, hvad vi kan. Vi skal ikke gamble med vores politi. De skal have de bedste muligheder overhovedet. Så den 3. december skal ikke handle om Europol. Den skal handle om alt det andet, som de andre partier, der anbefaler et ja, ikke har lyst til at tale om. Og derfor er der på jeres bord en lille fup- eller faktabrochure, så man kan finde ud af alt det, de andre ikke har lyst til at tale om. De 21 retsakter, som ikke handler om Europol. Og det er skræmmende, alvorlige sager, kan jeg godt fortælle jer. Noget af det blandt andet handler om, er, at retsakter, dokumenter fra andre lande, fra andre EU-lande, de skal have umiddelbar virkning i Danmark. At hvis der afsiges en dom i Frankrig eller Tyskland, eller hvis det kypriotiske eller polske politi afsiger en kendelse, så gælder den umiddelbart i Danmark. Der er gensidig anerkendelse. Vores myndigheder, vores domstol må ikke efterprøve, hvordan tingene de er gået til i de andre lande. Vi har bare at rette ind. Det er hele hovedprincippet i den fælles retspolitik. Der er gensidig anerkendelse. Det er noget, som faktisk flere vægtige spillere, Rigsadvokaturet, Dommerforeningen, flere byretterne, Advokatrådet osv. advarer imod, når man læser høringssvarene. Og det skal vi minde vælgerne om frem mod den 3. december. Og så skal vi minde vælgerne om, hvad det er for en retsstandard, vi altså med det her gensidige anerkendelse lukker ind i Danmark. Fordi vi kan jo godt hygge os herover, hvad det blev nævnt i går, tror jeg, af Christian, at vi i visse målinger er verdens lykkeligste folk. Vi er også i mange andre målinger det mindst korrupte, det mest hæderlige, det mest hårdt arbejdende, og hvad ved jeg. Vi er vi er Europas morakker. Men kære venner, når der er nogen, der hører til i den ene ende, så er der også nogen, der hører til i den anden ende. Og hvis man med EU's fælles retsregler lader 1 og 5 være lige, fordi alt bare skal gælde, uanset om det er en dom afsagt i Bratislava eller i Brøndby, så opstår der muligvis problemer. Og jeg tænkte på, om vi skulle kigge lidt på i dag, hvordan tingene ser ud ude i Europa. I forhold til for eksempel, om man kan have tillid til de myndighedsafgørelser, der falder i andre lande. Om vi kan have tillid til det, skal vi sige, rumænske politi, lige så vel som vi kan til det danske. Eller om vi kan have tillid til det slovakiske domstolssystem, lige så vel som vi kan til det danske. For siger man ja den 3. december, så håber jeg, at man har tillid til, at 1 og 4 er det samme. For jeg giver det ingen mening at have gensidig anerkendelse. Så lad os lige tage en opgørelse på skærmen, hvor vi kan se korruptionsniveauet rundt omkring i verden. Og så har jeg selvfølgelig valgt at fremhæve EU-landene. Og igen, man kan jo altid glæde sig over, at det går rigtig godt i Danmark. Vi ligger nummer 1. Vi er det mindst korrupte land i verden, og det er rigtig, rigtig godt. For det betyder selvfølgelig noget for et lands sammenhæng, for den måde, et land fungerer på, at det ikke er pengepungen, at det ikke er de politiske forbindelser osv., der afgør, om man kan få sine ting igennem. Korruption er selve DNA'et i et samfund. Jo mindre korruption, des bedre fungerer samfundet. Og I kan se, der er jo flere lande her fra det skandinaviske område, der følger os flot. New Zealand, det er jo også lidt Sjælland-agtigt, så det tager vi med. Og så har vi Finland, og vi har Sverige, så har vi Holland lidt længere ned på 8. pladsen, og Luxembourg på 9. pladsen. Det går jo okay. De lande tror jeg ikke, vi kommer til at opleve de store problemer med. Deres myndighedsafgørelser kan vi godt anvende direkte i Danmark. Men lad os prøve at gå lidt længere ned og se, hvor vi så ender henne. Se,
Så kommer vi til Østrig nummer 23, og Frankrig nummer 26. Det begynder at gå lidt dernede. Jamen, det stopper desværre ikke her. Vi kan se her i bunden. Spanien 37, Litauen 39. Altså, vi er ret langt nede af listen. Vi er begyndt at have overhalet lande som Puerto Rico, Botswana, Bhutan, altså overhalet i den negative forstand, så at sige. Lad os prøve at køre videre ned ad listen og se, hvor langt vi kan komme ned for at finde de sidste EU-lande. Vi har Letland, Malta, som er på niveau med Mauritius og Malaysia. Det er spændende retssystemer og tendenser, vi lukker ind i vores land her. Men lad os bare tage den sidste med for at se, hvor langt vi kan komme ned. Ja, vi har på 69. 20. pladsen Bulgarien, Grækenland, Italien og Rumænien, som altså deler korruptionsniveauer med både Brasilien, Senegal og Swaziland. Det er disse landes myndighedsafgørelser, domme, politiafgørelser osv., som vi, hvis det bliver et ja den 3. december, inviterer ind i Danmark, som vi siger, at de danske domstole ikke må efterprøve, som vi siger, at dansk politi ikke må tjekke, om holder vand. Det er, mine herrer og damer, det er disse lande på 69. 20. pladsen i den mest anerkendte opgørelse over korruptionsniveauer, som vi lukker direkte ind i Danmark. Det vil jeg gerne advare imod. Og det er ikke bare teori. Vi ved faktisk, hvor galt det kan gå, fordi der er allerede i dag regler, som benytter sig af, som bygger på gensidig anerkendelse, og som gælder i Danmark. Vi har for eksempel EU's arrestordre, som handler om udlevering af borgere til strafforfølgning i andre lande. Det gælder i Danmark, og det bygger netop på gensidig anerkendelse. Jeg læste her forleden dag en sag om en brite, Gary Mann, der har en stor interesse, en stor passion for fodbold. Desværre også lidt en slagsbror. Og derfor, under en fodboldkamp, han var taget til i Portugal, kom han ud i noget slagsmål. Det er selvfølgelig noget skidt. Det skal man holde sig fra. Det, der var imponerende over effektiviteten i Portugal, det var, at på under 24 timer var han idømt 2 års fængsel, uden at vide, hvad der foregik omkring ham, for han talte ikke særlig godt portugisisk, uden at have mulighed for at forberede et forsvar. Men i Portugal var de alligevel fair nok at sige til Gary Mann, prøv at høre, nu har du fået 2 års ubetinget fængsel for det her slagsmål. Hvis du tager hjem til Storbritannien, lover aldrig at komme til Portugal igen, så slår vi en streg over det. Og så var han afsted. Det ville jeg nok også have været. Problemet var, at kort tid efter, så ombestemte de sig nede i Portugal. Og så blev der udsendt en arrestordre, altså baserende på den her gensidige anerkendelse, til Storbritannien, om at Gary Mann skulle udleveres til afsoning af de 2 års fængsel i Portugal. Den britiske dommer, der så kiggede på sagen, sagde, at der er noget helt ruskende galt her. At blive dømt 2 års fængsel på 24 timer, uden at have en tolk, så man kan forsvare sig, uden at have mulighed for at forberede sit forsvar, det holder ikke. Men de britiske myndigheder var fuldstændig forsvarsløse. De kunne intet gøre. De var tvunget til at udlevere deres egen statsborger til afsoning i Portugal. Det er for uroligende, og det er det, man får, hvis man afskaffer retsforbeholdet. For retsforbeholdet er jo vores værn imod de vanvittige principper, som gælder ude i EU. Derfor stemmer vi nej den 3. december. Selvfølgelig er der kan være gode grunde til, at man skal udlevere statsborgere. Der kan være gode grunde til, at man skal hjælpe hinanden med at straffe folk, der begår kriminalitet. Og selve grundideen med arrestordren var jo også selvfølgelig, at man skulle hjælpe hinanden med at bekæmpe terrorisme, menneskehandel, pædofiliringen, alle den slags ting, som alle selvfølgelig ønsker, at vi gør alt for at bekæmpe. Men der er det netop tankevækkende så at se, hvordan reglerne faktisk har udviklet sig. For det er sandelig ikke bare i forhold til menneskehandel og terrorisme og alle den slags ting, at arrestordren af EU's regler i dag bliver benyttet. Jeg var lige at tjekke forleden dag på sådan de mindste sager, der har været, og kan underholde med, at blandt andet Polen har begæret en brite udleveret for at have stjålet en gris. Og selvfølgelig må man ikke gå og stjæle folks grise. Men der er meget langt fra at stjæle en gris til at bekæmpe terrorisme. Der er også en arrestordre igen fra Polen på en anden borger, som har stjålet 2 baghjul. Det skal man også holde sig fra. Men den mest interessante er dog arrestordren, altså begæring om at få udleveret et andet lands statsborger til strafforfølgelse, fordi han var under mistanke for på en restaurant at have stjålet en dessert. Og i arrestordren kunne man se alle ingredienserne. Ja, der bliver ikke lagt fingre imellem. Det her siger jo alt om, at intentionerne godt kan være gode i begyndelsen, men bevæger man sig ind
på glidebanen, så ender man der, hvor det bliver, ja, man ved ikke, om man skal le eller græde. Jeg er glad for, at I ler. Men jeg tror, hvis jeg blev begæret udleveret for at have stjålet en dessert, hvad jeg aldrig kunne finde på. Jeg betaler altid mine desserter. Men så ville jeg nok mere græde, end jeg ville le. Scotland Yard siger, at 40% af de arrestordrer, der kommer fra Polen, er en så bagatelagtig størrelse, at man aldrig ville kunne straffes for det i Storbritannien. Men efter EU's regler, så er Storbritannien forpligtet til at udlevere sine borgere til Polen til strafforfølgning. Det er da vanvittigt. Og det er det vanvid, vi er nødt til at sige stop overfor. Hele den tanke om, at bare vi overfører det til EU, så bliver det bedre. Hele den tanke om, at vi i samarbejdets hellige navn må læne os tilbage og lade andre nede i Bruxelles bestemme. Hele den tanke er forkert, er forrygt. Det er kun i medlemslandene, det er kun, hvor det nationale demokrati er velforankret, at ansvarsfølelsen er til stede. Det er kun ved de folk, de politikere, vi har valgt, når man kan møde dem over køledisken, når man kan møde dem på gaden, at folk de opper sig. Jeg kan love jer for, at jo længere væk man flytter beslutningerne fra vælgerne, fra dem, der skal leve under konsekvenserne af sine beslutninger, des mere ligeglad bliver man. Og det er præcis problemet med EU. Derfor skal vi ikke have mere EU, men markant mindre EU. Og hvis Lars Løkke Rasmussen og Mette Frederiksen og Morten Øst, han lytter nok ikke, men uanset hvad, hvis de er et eller andet sted derude, så prøv at begribe, at danskerne har fået nok af alle jeres floromvundne løfter, som i virkelighedens verden ikke viser sig at kunne realiseres. Vi ved, hvad den aftale, de har indgået, indeholder. De lover højt og helligt, at de kun vil implementere de 22 retsakter. Det er så også slemt nok. Men problemet er jo, at bliver det et ja, så er det ikke længere danskerne, der ved en folkeafstemning afgør på de 18 områder, de siger, de ikke vil tilvælge. Så er den beføjelse overført til de herrer og damer i de EU-begejstrede partier. Og det er ikke småting. Det, der er under opbygning i øjeblikket, det ved I kun alt for godt. Det er en fælles udlændingepolitik. Det er en fælles strafferet. Det er en fælles anklagemyndighed. Det er fælles regulering af ytringsfriheden. Og en lang række andre områder, som griber dybt, dybt ind i selve livsnerven af et demokrati, af en retsstat. Har vi virkelig tillid til, at Løkke Rasmussen, Mette Frederiksen, Olsen Dyr og hvad de ellers hedder, alle sammen Pape, har mandsmod og kvindemod til at sige fra, når EU beder os om at implementere alle de her nye retsakter? Jeg vil sige, at der er ikke meget grund til at have en sådan tillid til dem. Altså, jeg vidste slet ikke, at man kunne gå fra 0 til 1000 på så kort tid, som Lars Løkke Rasmussen lykkedes med i forhold til sin første klare afvisning af at ville tage flygtninge i forhold til den her omfordelingsmekanisme, til lige pludselig at kunne se, at det var en rigtig god idé. Altså, for sidste år, der udnævnte jeg Helle Thorning-Schmidt til at være dronningen af løftebrud. Jeg vil sige, at vi er meget tæt på, at den dronning begynder at få en konge, og det er altså Lars Løkke Rasmussen. Det duer ikke. I den her uge stemte vi i Europaparlamentet om kommissionens forslag til en fordeling af flygtninge rundt omkring i medlemslandene. Og nu er det jo lidt op i tiden, så med en særlig interesse så man selvfølgelig, hvordan kollegaerne havde stemt. Vi var 4, der stemte nej. Socialdemokraterne, de stemte ja. Hvordan kan vi have tillid til, at Mette Frederiksen er i stand til at få sine tropper på Christiansborg til at ramme de rigtige knapper, når det handler om at beskytte dansk udlændingepolitik, når hun ikke engang kan sende signalet til Bruxelles og få sine 3 medlemmer i parlamentet til at stemme rigtigt? Det er da for uroligende. Hvordan kan vi have tillid til, at et parti som Det Radikale Venstre, der i et og alt kun drømmer om at få hele forbeholdet væk, få fuldstændig alting harmoniseret, skulle være dem, der kan være vogtere af dansk suverænitet? Og hvordan skulle vi kunne have tillid til, igen, vores kære statsminister, på det her område ikke bare bliver blød i knæene, ligesom han blev det i forhold til børnepengene? Der er ikke noget som helst at knytte den tillid til.
Dog er der alligevel et lille segment, som jeg skal komme tilbage på om lidt, som måske kan være lidt opløftende. Fordi vi står jo i en situation, hvor vi i Dansk Folkeparti både forklarer og forsvarer, hvorfor det er rigtigt at stemme nej den 3. december, men derfor også er nødt til at sige, hvad er det så, man får. For selvfølgelig er vi nødt til at sikre, at der er et alternativ til at stemme ja. Og der må jeg sige, at nogle gange så oplever man jo at få nye venner. Folk, man ikke troede, man lige pludselig kunne have det hyggeligt med. Folk fra Enhedslisten virker lige pludselig sådan helt ædruelige og fornuftige, når man sidder i samme lokale, bare kun snakken falder på EU. Liberal Alliance, Folkebevægelsen mod EU. Vi 4 har i løbet her af sommeren sat os sammen, drukket nogle kander kaffe og er netop blevet enige om, at der skal være et alternativ, når danskerne forhåbentlig har stemt nej den 3. december. Og det er både et alternativ, som sikrer, at vi kan være med på de områder i EU's retspolitik, for eksempel Europol, hvor danskerne ønsker det, men som også sætter et værn, som sikrer, at det ikke er Folketingets EU-villige flertal, der bare kan tilvælge, når de vil, men at skal man gå et skridt videre, ja, så skal befolkningen spørges. Og det er jo selve ånden i grundloven. Når grundlovens paragraf 20 siger, at man kun kan overdrage suverænitet til eksempelvis EU, enten ved at have et meget stort flertal på Christiansborg, som heldigvis ikke er der, nemlig 5/6, eller ved at spørge befolkningen, så er det jo fuldstændig i strid med den ånd at lave en aftale, der hedder, at nu skal befolkningen bare overdrage hele den beslutning til det her flertal på Christiansborg. Nu er det ikke længere befolkningen, der efter paragraf 20 skal træffe afgørelsen. Nej, det vil de hellere klare bag de lukkede døre i Folketinget. Det er fundamentalt i strid med den ånd, som hviler i grundloven. Og derfor var jeg også, nu fik jeg nævnt de 3 nye venner, vi har fået lige før, derfor var jeg også glad for, at der faktisk også i yngre kredse inden for ja-partierne er mere fornuftige røster. Konservativ Ungdom har eksempelvis tilsluttet sig den aftale, som vi har lavet, fordi den er et langt bedre alternativ, end til bare at overlade hele beføjelsen, hele tilliden til dem, jeg efterhånden har nævnt, til utrættelighed. Og det er dejligt at se, at selv i Søren Papes rækker, hvor små og få og undselige de end måtte være, så dog i hvert fald i de yngre generationer, at der er en lille smule håb. Jeg mindes jo Søren Pape på tidligere konservative landsråd være garanten for en mere EU-kritisk linje. Men der er altså bare et eller andet med, i hvert fald for Venstre og de konservative tilsyneladende, at der er forskel på, hvad man siger, før man får det, man gerne vil have, og efter man har fået det. Lars Løkke i forhold til børnepengene og alle de andre sager der, og Søren Pape må vi konstatere i forhold til EU-sagen. Det er ærgerligt. Men så er det der grund til at glæde sig over, at KU, Konservativ Ungdom, de trods alt er en lille smule konservative. Det vil vi i den grad holde dem op på. Vi har også, det ved jeg ikke, om I har bemærket, fået en sheriff i byen. Det siger han i hvert fald selv. Han har godt nok lige brugt det meste af tiden under flygtningekrisen her på at drikke te med FBI. Men nu er han tilbage. Søren Pind, som jo er vores nye justitsminister, og som langt hen ad vejen, synes jeg, utvivlsomt er bedre end de tidligere justitsminister, vi har haft. I hvert fald under Thorning. Det siger så heller ikke så meget. Jeg har spurgt sheriffen, om vi så ikke skulle mødes rundt omkring i landet og diskutere den her afstemning den 3. december. Og så har det været underligt tavst. I dag er det faktisk 22 dage siden, jeg første gang spurgte ham. Det er da underligt at have en sheriff, der er så bange for at gå ind i en duel, er det ikke? Så derfor vil jeg gerne gentage min opfordring. Kære Søren Pind, kom nu ud af, ikke glaspaladset, men kom nu ud af Justitsministeriets tykke mure. Lad os mødes. Lad os tage en lille turné Danmark rundt. Vi kan jo bare tage de juridiske fakulteter i Aalborg, Aarhus, Odense og København, og så lad os sætte et par timer af til at diskutere det her i bunds. Jeg vil meget gerne høre justitsministerens, som jo ovenikøbet er jurist, har undervist i forfatningsret, hans vurdering af, hvordan det kan være forenligt med grundloven, at man lige pludselig skal overføre paragraf 20-kompetencen til Folketinget og ikke respektere den fordeling, der i dag ligger i grundloven. Så jeg glæder mig og håber,
at der er en lille smule respons nu, hvor jeg har haft lejlighed til at gentage min opfordring her. Grundlæggende kan I nok høre, det spørgsmål, vi står overfor den 3. december, handler om meget andet end bare et enkelt kryds. Om bare Europol, eller vil man være solidarisk eller ikke. Det handler helt fundamentalt om, hvem skal bestemme på det mest centrale område i Danmark. Skal det være de danske vælgere, eller en flok ansigtsløse bureaukrater og dommere og kommissærer, som aldrig nogensinde har sat deres ben i Danmark, og formodentlig heller ikke har lyst til det. Der skal vi sende et klart signal om, at når vi anbefaler et nej den 3. december, så er det ikke et ekskluderende nej. Så er det ikke et nej, der afviser samarbejde, men det er et nej, som understreger samarbejde på demokratiske vilkår, hvor befolkningen hele tiden skal tages med på råd. Det er faktisk langt bedre end den model, som de herrer og damer i EU-partierne anbefaler, fordi man så også på en eller anden måde er bedre til at holde kursen. Det at være politiker uden at have vælgere, uden at have valg en gang imellem, det er som at være sømand uden at have et kompas. Man aner ikke, i hvilken retning man skal navigere. Og derfor må vi insistere på, at navigationen bliver baseret på et kompas, og det kan man kun gøre ved at have befolkningen med på råd. Helt grundlæggende bør dansk EU-politik derfor ændre kurs, eller måske have, så at sige, justeret kompasset. I stedet for at have det rettet mod Merkel i Berlin, i stedet for at have det rettet mod Juncker og Mogherini og hvad de hedder alle sammen i Bruxelles, så bør det rette sådan lidt mere ud mod Atlanterhavet, Nordsøen, mod London. For det er jo paradoksalt at opleve, at hvor vi i Danmark skal stemme, formodentlig imod den grundlæggende strøm i sådan den danske befolkning, sådan en holdning, skal stemme om mere EU, ja, så er der faktisk et stolt land, hvor regeringen i hæderlighed og ordentlighed spørger befolkningen, om ikke godt de kunne tænke sig lidt mindre EU. Yes, please. Det vil vi også gerne. Og det handler jo grundlæggende om, hvad det er for en kurs, så vi vælgere kan presse Løkke, Frederiksen og alle de andre til. Og det er også i det perspektiv, folkeafstemningen den 3. december skal ses. Britannien har igangsat en ret spændende forhandling, som foregår lige i øjeblikket i Bruxelles, som handler om, man kan sige, der er 3 grundlæggende hovedspor. For det første, at de nationale parlamenter skal langt mere på banen i forhold til EU's lovgivning. At det ikke kun skal være kommissionen og rådet og parlamentet og domstolen, der afgør tingene, men også de parlamenter, som jo i parentes bemærket repræsenterer langt større befolkningsgrupper end det parlament, som jeg og mine 3 kollegaer har den tvivlsomme ære at tilhøre. Det skal vi da tilslutte os. Selvfølgelig skal vi have de nationale parlamenter langt mere på banen. For det andet, så insisterer Storbritannien på, at hele det økonomiske moras, som euroen har bragt unionen ud i, det skal adskilles fuldstændig fra de lande, der ikke er med i euroen, sådan at vi kan få gang i hjulene, så at sige. Der kommer mere fokus på de økonomiske reformer, konkurrenceevne osv. Og for det tredje, at hele den turisme, der er opstået i Europa i forhold til adgangen til sociale ydelser, den må og skal bremses. Folk er velkomne til at søge arbejde i andre lande, men folk er ikke velkomne til at bruge vores sociale ordninger til at lønpresse og til at få unfair adgang til danske velfærdsordninger, som i generationer er blevet bygget op og betalt. Vi vil ganske enkelt ikke finde os i det. Og her er jo netop kontrasten. Kontrasten, som definerer det, der sker den 3. december. Vil man mere EU, flere kvoter, mere regulering, færre folkeafstemninger, så skal man stemme ja. Så skal man bare følge den vej. Vil man sende et klart signal om, at Danmark skal stå skulder ved skulder sammen med Storbritannien, og sammen med alle de kræfter, som vi jo i Europaparlamentet arbejder sammen med, så skal man stemme nej. Og det er præcis det, som vi har planer om. Jeg er overbevist om, at vi kan overbevise et flertal af danskere om logikken i at stemme nej. Jeg er overbevist om, at folk hellere vil styres af sine egne folkevalgte, end af bureaukraterne i Bruxelles. Og jeg kom til at tænke på i går, da vi havde, synes jeg, en herlig aften med Stig Rossen eller John Mogensen. Jeg ved snart ikke, hvem det var. Det stod ikke helt klart for mig. Det var i hvert fald vældig godt gengivet. Vi hørte om Holger på Kronborg, som
forhåbentlig atter snart må vågne op af sin lur, Danmarks jord for de danske. Det synes jeg, vi skal lade være hele grundtonen, den sang, som vi går og nynner på frem mod den 3. december. Det kan godt være, at han stadigvæk vil hvile op på Kronborg. Det kan godt være, at der skal være lidt mere grelle ting i vente, før den gæve gamle viking, han vågner. Men indtil da, så er vi i Dansk Folkeparti Holger Danske. Indtil da, så er det os, der kæmper for den sag, som er så væsentlig, nemlig at vi fortsat er herre i eget hus. Derfor stemmer vi nej den 3. december. Tak.